Hvor bliver du af? Jamen, det skal jo gemmes nu. Nej da. Jo. Jamen dog. Har vi fundet en godbiskat? Hvad? Har vi? Kenzo? Kenzo? Upsi. Du er altså ikke nem at filme, lille skat. Kenzo? Prøv lige at få ham over i nærheden af dem igen. Ja, nu tager hun resten sandsynligvis. Ja, det er da for en, den der, var. Ja, det er da for en, Mini. Den bider ikke, den der. Nej, hvor du heldig. Nå. Så det ud som, han har glemt at snurre. Han er sådan en lille ildermås der. Har du fundet noget jord? Hej. Hvor er du hen? Kenzo? Kenzo? Hej da. Det er støvt derinde, skat. Hvad?